længe skal vi finde os i jeres hykleri. Jeres lov er en synkende skude tæt på mytteri. Magt lider lige pansersvin, men bag hver skæld gemmer sig en kælling som han er pige. En flok wannabe actionhelte, leger røver, soldater, svinger knibler og flasher skilte. Gemmer jer bag skjold, hjelm og værd, men vi står fast på barrikaden, når brosten flækker jer. I presser os, og vi presser jer. Det er regeringen her, der skabte vores hær. Det er jer, der burde beskytte den danske befolkning. Spurgte man Benjamin, havde han nok en anden fortolkning. Så fuck jeres paragrafer. I kalder det kollega i knib, vi kalder det når karma rammer. Christiansborg skuer fyresedler. Vi har ikke brug for mere politi, I har brug for nye ledere. Har du fået nok af systemet og reglerne, de har opstillet? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Er du også blevet snydt og brugt af Folketinget? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Står du ved din mening til det, når du er omringet? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Så er det mediernes opdigtet overholdet billede. Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Med lov skal man land bygge, men hvad skal det nytte? Når loven er korrupt og panserne er tandløse. Jeg mener, der går voldtægtsmænd fedt omkring, men skal genere os for den mindste ting. Pædofile ryger i den samme selv, så de sammen kan vælge deres offer, mens de famler i blinde. Var det mig, havde smidt du i fløjen? Nord, vest eller øst, vest og fængsel et øje for et øje. Kan godt forstå selvtægt, når ens nærmeste bliver ejet for livet, og gerningsmanden frikendt. I spilder jeres ressourcer, hvor firmaet frokoster og kurser, og det med folks skattekroner ønsker flere forbud og sanktioner. En politistat med lovlige demonstrationer, men jeres lov er en homogen-streng af tynd tråd, så vi knipper det så som en fucking øl. Har du fået nok af systemet og reglerne, de har opstillet? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Er du også blevet snydt og brugt af Folketinget? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Står du ved din mening til det, når du er omringet? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Så er det mediernes opdigtet overholdet billede. Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Den 16. marts 04 blev 119 pushet fra Christiania arresteret. En sag der resulterede i at kriminaliteten i KBH blev forværret. Troede I løste problemer, men skabte et nyt. Bandekrig over territoriet skabte frygt. Jeg skrev fast i listen, mens I lavede lektier. Troede I var et skridt foran, men var bagefter. Jeg kæmpede med jer i 3 generationer. Jeg gav jer chef for deres positioner. Og jeg elsker mit liv og hverdager. Er imod hårde stoffer, er ingen civillighedskvaler. I passer jeres job, og jeg passer mit. Så et sammenstød eller to er uundgåeligt. Og aldrig skjule noget, så fang mig hvis I dur til noget. End med fest til de lukker kisselåget. Har du fået nok af systemet og reglerne, de har opstillet? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Er du også blevet snydt og brugt af Folketinget? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Står du ved din mening til det, når du er omringet? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Så er det mediernes opdigtet overholdet billede. Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Fuck politiet. Fuck politiet. Fuck politiet. Fuck politiet. Har du fået nok af systemet og reglerne, de har opstillet? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Er du også blevet snydt og brugt af Folketinget? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Står du ved din mening til det, når du er omringet? Så lad mig høre dig råbe, fuck politiet. Så er det mediernes opdigtet overholdet billede. Så lad mig høre dig råbe, fuck